synes, de unge skal tage i teater, fordi at, det er en anden oplevelse. Der er rigtig meget fede tv-serier og biografoplevelser og filmoplevelser i det hele taget. Men der er noget andet nærvær, noget andet engagement, medfølelse, når du ser rigtig levende mennesker foran dig. Det er en, der er en umiddelbarhed over det, som egentlig stadigvæk og altid nok har virket meget gribende og rørende. Det gør det bare stadigvæk. Jeg tror, man får en meget anderledes oplevelse ved at gå i teater. Vi køber en cola. Klub U, det er Danmarks bedste teatertilbud til unge og til studerende, og det mener jeg helt oprigtigt er. Klub U, det er et års abonnement, kan man sige, et medlemskab, hvor du for 380 kroner, der kan du gå ubegrænset i teateret. Og med ubegrænset, så mener jeg, at du kan komme hver aften og se samtlige forestillinger igennem hele året, hvis det er fysisk muligt for dig. Og det gælder både til vores 10-12 egenproduktioner, de stykker vi selv sætter op, og til alle de gæstespil, vi har i løbet af året på vores tre scener. Så 380 kroner, så kan du sådan set gå i teateret hver aften. Det kræver bare, at man er studerende eller under 25.